Løb. For mig er det mere end bare en træningsform. Det er en passion. Det er fysisk aktivitet, der lærer mig at arbejde hårdt for at nå mine drømme og mål. Jeg sætter kæmpe krav til mig selv. Jeg har store mål for min træning, og jeg drømmer stort om at præstere. Og når jeg snører skoene og sætter afsted, så ved jeg, at jeg er en del af et fællesskab. Et fællesskab af mennesker, der alle stræber efter det samme. Det er os, der trodser vind og vejr og troligt drager ud for at jagte vores mål for at rykke vores grænser. For det handler for mig netop om at sætte sig et mål, og derefter kaste sig ud i eventyret, skridt for skridt. Det er ikke kun den endelige tid eller afstand, der definerer tilfredsstillelsen. Nej, det er det hårde arbejde, timerne med sved, det tårne og det tvivlende øjeblikke. For når jeg krydser målstregen, så ved jeg, at jeg har givet alt. Ikke bare på løbsdagen, men ugerne, månederne og årene op til. Og jeg ved, at jeg har været vedholdende og kæmpet for det. Det er netop processen, der gør mig stolt.